skal han så nu have en medalje for at have været sexistisk, ikke? Så, hvad var formålet med det? Det er jo lige præcis det, vi har bedt om. Præcis, ikke? Og den manglende anerkendelse, synes jeg er voldsom, og jeg synes også samtidig, at der er en juridisk problem. Jeg synes, altså jeg generelt er ekstremt skeptisk over for folkedomstole. Jeg synes, det der med bare at følge flokken, uden at tænke sig om at reflektere, eller tænke, hvad sker der. Der er simpelthen nogle sager, som i den grad har brug for at blive sat over for en dommer, fordi de er forfærdelige, eller de skal stoppes, det skal have en konsekvens. Sager, der er foregået for 20 år siden, 30 år siden, altså 17-18 år siden. Ved du hvad? Og der må man ligesom også på en eller anden måde tage folk på ordet og sige, jeg har angret, og så komme videre. Altså, hvad har jeg lavet for 20 år siden, som jeg er sådan helt vildt stolt af i dag? Der er sgu da ikke meget. Og det tror jeg, den bevægelse er vigtig at huske. Det er jo der, hvor mange de vi er blevet, vi siger jeg, sådan, nu tager jeg lige hele hashtagget på mig, der siger, ja, men det er jo sket for 20 år og 30 år siden. Ja, men det illustrerer meget godt, hvor voldsomt et voldtægtsforsøg og overgreb, hvad det egentlig koster, og hvordan man stadigvæk bærer det med sig. Det forstår jeg godt. Og det, vi har jo netop i Danmark været rigtig dygtige til ikke at sige navne. Hvis du ser på hele tv, teater og film, da vi lavede både den her store reading, men også efterfølgende, der er ikke blevet nævnt et eneste navn. Det er der så blevet et politisk liv. Men det var ikke, da vi ligesom tog tæten med det, handlede det jo netop om, ikke personangreb, men at sige, nu sætter vi en streg, nu går vi derover, nu bliver vi bedre, og vi bliver bedre kollegaer. Jamen, jeg synes jo godt, man kan nævne navne, men jeg synes ikke, navnene skal nævnes offentligt, fordi jeg er simpelthen ekstremt bekymret for selvtægten. Der er nogle ting, hvor man er nødt til at tage det internt. Altså man er nødt til at tage det på det pågældende arbejdsplads og diskutere kulturen og sige, hvordan kan man lave det her om. Og det er faktisk muligt. Altså jeg tror, samtalen i sig selv har en kæmpe værdi. Jeg snakkede med en meget kendt, anerkendt redaktør, som sagde til mig, jamen helt ærligt, eksisterer det her virkelig? Come on. Og nu kender jeg ham, så jeg ved jo, at han er et utroligt ordentligt menneske. Og så sagde jeg til ham, jeg skal lige høre, jeg kunne lige forestille mig, at du er en af de første, der går hjem fra julefrokosten, fordi jeg ved, at han heller ikke drikker. Så sagde han, det er jeg. Så sagde, det er derfor, du ikke ser det. Og det kunne jeg bare se, vi havde sådan en fin samtale. Jeg var ikke ude, altså jeg kunne også godt have sagt til ham, hold da op. Altså nu må I sgu da komme ind i kampen, og er du simpelthen blind, og du anerkender det ikke, og du kan, du vil, altså, og sådan kan man jo godt bruge en optrappende sprog. Radio Ronkedor. Hvad var det, du hørte? Men jeg oplevede jo også, at hvor meget sexisme er en del af den danske kultur. Altså det blev jeg ekstremt overrasket over, det der med, jeg gik til julefrokost, der var folk rager på en og kysser en og ned af halsen, og man beder, man holder deres hænder, og altså på vej ind til forhandlinger, ikke? Folk siger, ej, har du vasket hår, ikke? Og sådan lige, skal lige ind og lugte ind ved halsen, hvor man, altså sådan nogle bemærkninger, folk vil gerne vide, hvordan man dyrker sex, og en minister sagde til mig, da han så blev ved med at rave på mig, så sagde, prøv at høre, hvis du ikke stopper, så vil jeg simpelthen anmelde dig for sexchikane. Og jeg mente det helt seriøst. Der var masser af mennesker til stede. Og så sagde han, gud undskyld, jeg glemte, du var muslim. Så blev jeg sådan endnu mere sådan, virkelig fornærmet. Så det der med, nå, så det er normalt, hvis jeg ikke var det. Så jeg har mange holdninger til den måde, man anskuer kvinder på. Men også som nogen, man bare lige kan rave. Det gør da ikke noget, jeg har lige rørt din røv eller din... Det er jo, eller dine bryster, eller lige kommentere. Det er jo bare et kompliment. Ja, og hvis du så siger fra, så er du sådan lidt snærpet, altså helt ærligt. Altså nu må man sgu ikke engang, nej, og nu trækker du sexismekortet. Og så derfor, jeg har en holdning til det, og jeg synes også, det er helt forfærdeligt, at man på den måde som kvinde hele tiden skal have, opleve det her meget grænseoverskridende. Alarmberedskab. Ja. Men jeg tror også, det har noget at gøre med erfaring, fordi man bliver også bedre til at sige, styr dine hænder. Altså, det var faktisk min folketingsmedlem, der man vidste bare, ham skulle man
helst ikke give hånd til, fordi så inden man gav hånd, så krammede han en, og inden man nåede at reagere, så havde han en spaller i hans hænder. Ikke? Og det vidste alle, og det snakkede alle om, men der var ikke nogen, der sagde til ham, det er ikke noget med, at du gør det. Det er enormt klamt. Jeg vil gerne frabede dig. Og det var de der samtaler, man er nødt til at tage både blandt kvinder, men også i arbejdspladser og sine ledere. Altså det, men det er jo klart, at de her samtaler er jo nemmere, hvis det ikke handler om en person, men en generel diskussion af, hvad kan vi gøre. Det er Ronkedoren selv. Nej, hej, hej, det rømmer. Ved du hvad, jeg er lige kommet hjem, men ved du hvad, jeg skal simpelthen fortælle dig noget. Jeg fulgtes jo med Øslem ned mod metroen. Og så fortalte hun, at hun er ved at lave en bog. Og ved du hvad, den skal hedde? Nej. Tak for kaffe. Det er simpelthen en håndbog i, hvordan du drikker dialogkaffe til firmaer og sådan noget. Er det ikke genialt? Den må vi have læst. Ja, men jeg synes også, vi lige bare skal nævne det. Øslem, når vi nu sidder med det i baghovedet, at der er mennesker, der har været udsat for voldtægtsforsøg, uden at politiet ville tage sig af det. Der er folk, der er udsat for trusler mod dem selv og deres børn. Der er folk, der er udsat for trollerier, hvor trollene kan blive ved med at angribe i den forstand, at de fortæller. Når der er sådan en virkelig åndsfascisme, som der er der, hvordan vil vi kunne bruge principperne i dialogkaffe til at få en relation mellem overgrebsmanden og offeret i MeToo-sager? Du laver jo det meget sådan karakteristiske journalistiske tricks, hvad du laver en stråmand. Altså du lader som om, jeg har sagt, at man skulle så drikke kaffe med overgrebsmanden. Det har jeg faktisk aldrig sagt, fordi det der er trusler, og hvor der er sket noget ulovligt, og med, som et voldtægtsforsøg er, de skal selvfølgelig anmeldes til politiet. Det gør jeg også, anmelder mine trusler, så sent som for 2 år siden, har jeg anmeldt både en voldtægtstrussel og en halshugningstrussel, en dødstrussel, med en mand, der jeg faktisk også har ringet til mig. Det er jo ikke ligesom tidligere, det er jo ikke anonyme, altså folk står ved. Og han skriver, hvor jeg bor. Og jeg er i byen, da jeg får den første voldtægtstrussel. Jeg er nødt til at ringe til min datter. Jeg prøver så vidt som muligt at holde mine børn ud af det, men hun er derhjemme, og vi er ikke så gode til at låse den hoveddør. Så jeg er nødt til at sige til hende, hun skal låse hoveddøren, og så spørger hun, hvorfor hun er 13 år. Så jeg har bare fået sådan en lidt kedelig mail. Hun ved godt, hvad det handler om. Du må gerne lige låse hoveddøren. Da jeg så kommer hjem, der har hun faktisk trukket samtlige 13 gardiner for. Ja. Og det kan jeg bare mærke, det påvirker mig helt vildt, at hun gør det. Og så det er ikke fordi, vi skal bygge bro til de mennesker, der truer en retsstat. Det er jo sådan, der er nogle konsekvenser, når du bryder loven, og det skal der blive ved med at være. Så det handler ikke, Jesper, om enten eller. Det handler om både og. Så heldigvis, gudskelov, er det jo heller ikke alle, der truer med halshugning eller voldtægt eller gør det. Der er jo også noget hadretorik, der er jo også nogle handlinger, som bare er uanstændige, altså ikke ordentlige, ikke værdige. Og der skal vi jo ligesom, der er vi jo nødt til at tale sammen. Fordi hvad er alternativet til samtale? Altså hvis vi ikke skal tale sammen, hvordan skal vi forebygge det her? Hvordan skal vi sørge for, at vi bliver ved med at bo sammen side om side og være har fred på gaden? Og jeg tror, der er rigtig mange, der tror, at hvis man fred er bare sådan en selvfølge, man vågner om morgenen, så er der fred. I Bosnien, altså eks-Jugoslavien, der boede de jo side om side, men de samme naboer endte med at slå hinanden ihjel. Det kom jo ikke fra den ene dag til den anden. Og derfor er det jo enormt vigtigt, at hvis man er imod krig, så er man nødt til at arbejde aktivt for fred. Og man kan ikke skabe fred med sine venner, man er nødt til at skabe fred med sine fjender, og det betyder, at du er nødt til at tale med dem. Der er, altså hvis der bare er sådan nogle nemme løsninger, og det er uanset om det er krig med Syrien, eller om det er din leder, der har været sexistisk, det er din nabo, du ikke taler med, så starter samtlige fredsprocesser med, at du sætter dig ned og taler sammen.
Og så skal man jo indgå nogle kompromiser, der skal være noget tilgivelse, der er nogen, der skal tage, og nogen, der skal give. Og sådan er det. Man er nødt til at bøje sig mod hinanden, selvom nogen, der er ting, der er blevet sagt og gjort, som har været utilgivelige. Men samtale betyder ikke en accept eller en respekt af en handling. Det betyder heller ikke, at du altså på den måde ligesom siger, at nu køber jeg, nu legitimerer jeg. Men det er en måde, man kan komme videre sammen, og det er jo nødvendigt. Lad mig give et eksempel. Nasser Khader lavede en undskyldning. Han havde så troet mange mennesker, sådan, altså jeg ved ikke, om man kan jo sådan lidt, sådan, den måde han havde så, jo det kan man godt sige, Nasser Khader havde for eksempel kontaktet mange af dem, der havde været kritiske overfor ham, deres arbejdsgiver, det er jo faktisk en måde at true folk på deres levebrød, og der er en borger, der skriver til ham, og har nogle spørgsmål om en skattesag, så skriver Nasser knip en ged. Altså han har lavet noget, som man kan sige, ikke er så forenligt, men konservative partis værdigrundlag, så meldte han sig syg, Nasser, og presset blev så stort, så han var nødt til at gå ud og sige undskyld. Han lavede en undskyldning på Facebook, men undskyldning indeholder så meget, hvorfor han gør det, en retfærdiggørelse, og i øvrigt, så er det også lidt islamisternes skyld. Det er jo ikke en undskyldning. Altså, du er nødt til at mene det. Du er nødt til at angre det. Du er nødt til at efterfølgende leve efter det. Så hvis jeg bare siger undskyld og efterfølgende gjorde det, så har det ingen betydning, jeg har ikke nogen værdi. Det er jo den, vi har talt om flere gange, at jeg vil acceptere en undskyldning, hvis der var en erkendelse og et ønske og en vilje til en forandring. Præcis. Og det er der jo nødt til at være. Og det kan også godt være, at forandring ikke altid fra den ene dag til den anden kommer, fordi man skal jo igennem en proces også selv. Ja. Det er faktisk ekstremt svært at lave om på sig selv, på de måder, man reagerer på og handler på. Men hvis bare der er en refleksion, en selvkritik at sige, okay, jeg skal arbejde med mig selv, og det synes jeg er enormt flot, hvis folk kan det. Men der er jo også nogle gange, hvor en undskyldning er ikke nok, fordi handlingen har været for voldsom. Samtidig skal man også huske på, for eksempel i Danmark og mange steder i Europa, der har man den her konfliktmægling mellem offeret og gerningsmanden, fordi den samtale betyder sindssygt meget for offeret. Ja. Altså det betyder sindssygt meget at se sin gerningsmand, høre ham, hvorfor han har gjort det, men lige så meget betyder det også noget for gerningsmanden, og så kunne sige undskyld. Og det har en betydning. Altså det er der faktisk rigtig meget forskning, der viser, men de samtaler er jo selvfølgelig ekstremt svære at være i. Og så er det jo, når vi har at gøre med mennesker, hvor følelser er i spil, så er det jo svært med de her samtaler. Jeg vil aldrig stå og brande samtale som det nemmeste. Det er det sværeste i demokrati, men det er også det mest nødvendige, for det er ligesom hele demokratiets DNA, at du kan tale med folk, der også mener det omvendte af dig. Jeg har læst en artikel om en mand, der havde sendt dig en forfærdelig trussel, hvor du var ude, jeg kan så ikke huske, om det er med kamera eller med bånd i hvert fald, men har en kop dialogkaffe med den mand, og så spørger intervieweren så bagefter, eller journalisten. Og så, en ting er, at han allerede trukket halvt i land ved at invitere dig med på kaffe. Og så siger han, det var jo ikke sådan, det er jo ikke Øslem som person. Og jeg tænkte, Eureka, allerede der har du jo omvendt en. Fordi nu ser han, at du er en kvinde af kød og blod, der har nogle holdninger, men også bliver påvirket af det. Og så håber jeg jo, at han aldrig nogensinde falder tilbage til den retorik. Og måske gør han det. Altså, det skal vi også huske på, at vi i sidste ende også er mennesker. Altså, jeg er jo heller ikke Gandhi 24-7, vel? Altså, jeg er også Trump nogle gange. Og det skal man også huske, at det er meget naturligt som mennesker, at vi fejler, og vi dummer os, vi graver grøfter, og vi bliver sure og vrede. Og nogle gange, og så kan vi stoppe op og reflektere over det og lære forhåbentlig også noget af det. Det vigtigste er, at vi kan møde hinanden, fordi mødet, at uden at det lyder som nærmest halvt religiøst, mødet kan skabe mirakler, fordi det er der, du både møder det andet menneske, men du møder også dit eget hjerte. Det er også i mødet, du pludselig opdager din egen fordom, hvordan du også demoniserer den anden vej, og det tror jeg,
ret få mennesker faktisk stopper op og tænker over hele MeToo-bevægelsen. Jeg har jo fulgt med på sidelinjen, har ikke været lige så aktiv som mange af de andre seje kvinder. Men nogle gange, den måde, de har talt om mænd